Godmorgen. Godmorgen. Ja, altså jo flere der gider at køre sammen, jo færre biler skal man jo ligesom dele motorvejen med og parkeringspladserne på universitetet. Lige så lang tid vi har haft den, har jeg brugt. Og for mig er det win-win, fordi jeg skal køre alligevel, og for den der er med, er det billigere end at skulle med tog. Så det er meget hyggeligt at have en med i bilen, så føles tiden faktisk ikke så lang. Jeg gør det ikke for pengene, det er mere for hyggens skyld. Jeg bor i Silkeborg, kører frem og tilbage til Aarhus 3-4 gange hver uge. Det her med at køre med bus og tog, det kan også lade sig gøre selvfølgelig, men det kan være lidt besværligt for til at passe ind i. Det er jo også et bidrag til den grønne omstilling, vi gør, når vi bruger til med. Så var der en af mine kollegaer, der sagde, hey, der er også den her tag med-app. Og så tænkte jeg, at det var noget for mig, fordi førhen cyklede jeg stort set hver dag, når jeg var inde på AU. Men så tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt at være to i en af de biler, jeg plejede at overhale på cykel. Sådan, så jeg fik noget ud af at være med. Jeg synes, det er helt vildt sjovt. Jeg møder nogle forskellige folk, både fra AU og fra andre steder. Og det er sådan lidt en måde at bruge tiden fornuftigt på at komme ind på arbejde. Tak for turen, Sten. Selv tak. God dag. Tak for noget. Tak.